Prøv lige at se et pragtfuldt billede. Asger Jorn, han maler det i 1953. Han har været så syg af lungetuberkulose, men er kommet sig, han er blevet rask af tuberkulosen, han begynder at få livskræfterne tilbage, og det synes jeg nok, man kan se. Tidligere meget mørke billeder bliver mere farverige, og faktisk så synes jeg også, at det er tydeligt at se det her billede, at noget andet sker. Altså, det kan man ikke se her, det skal man komme og kontrollere mig på, kan man sige. Men tegningen træder i baggrunden af Jorns malerier på det her tidspunkt. Det bliver farverne, som i mere eller mindre ren form styrer maleriet. Og ud af det, at motivet springer. Maleriet hedder maskulin standhaftighed. Og det er måske også derfor, jeg trækker på smilebåndet, fordi jeg synes, det er alvorligt og spændende og morsomt på samme tid. Jeg skal ikke kunne sige, hvor det maskuline og eventuelt det feminine er, men jeg synes, jeg tydeligt ser nogle figurer, og jeg synes også, de anviser nogle karaktertræk og måske en helt særlig situation i virkeligheden. Så bliver det meget konkret. Nu belemmer jeg dig med det. Altså, ser det ikke ud, som om det ene hoved her, det er ekstremt aggressivt. Øjnene er spilede op, der bliver vist tænder, tegnet for aggressivitet. Hagen er næsten blevet til noget af en hammer, der kan slå, kan man sige. Og så er der en stor og vældig krop, der står solidt plantet på kraftige ben. Og så til den anden side, så har vi et andet væsen, som ligesom blybelyb-agtigt former sig, indtager den plads, der er ladt tilbage af det andet, som i den grad tager scenen. Hovedet er længere nede, og det er fuldstændig vendt på siden, og så er det grønt. Det ser også sådan ud, som om, at den figur næsten kunne tænke sig at træde ind i et skab. Jeg ved ikke, hvad du ser, men jeg synes, det er et skænderi. Jeg synes, der er en, der råber, og der er en anden, der bøjer sig og har det dårligt med situationen, og næsten som siger, jeg gør det aldrig mere. Vi kender det godt, skænderierne. Og måske også det der med nogle gange lige pludselig at vågne op midt i et skænderi, og tænke, ej, hvad er det, du står og siger? Og ikke desto mindre, så er man nødt til ligesom at fortsætte det, køre det til enden, og få slut med at få smækket den dør, så man på en eller anden måde kan komme videre efterfølgende. Jeg synes, det er morsomt, og jeg synes, det er taget lige på kornet. Jeg kender i hvert fald det her. Men ser man nu billedet på en helt anden måde, er det så ikke også som om, der her, hvor der måske var en stor krop, kan være et kæmpestort gab, hvor vi nærmest kan se ind og se drøvlen dernede i halsen, som om, at det her er, hvad skal man sige, farven og formen til det, der kunne være lyd. Asger Jorn var meget inspireret af kunstneren Edvard Munch. Edvard Munch, ham kender vi for blandt andet maleriet Skrid, hvor Edvard Munch eksperimenterer med at prøve at sætte form og farve til lyden af skrig. Er det det, Jorn også er i dialog med her? Måske. Man kan jo tage sin egen mening i mødet med det.